gå af og skru med dig. Kan du ikke lige tage den og slå ham med? Giv mig fjernet, så må nok slå ham med. Det var for helt bedre. Piller med øret. Skriv med! Den her rød også ud på YouTube, det er du godt klar over, ikke? Fuck! Hey! Gør det bare ikke. Så meget. Du er ikke smadret nogen, det sidder fast. Du glider den der, du kan ikke engang røre dig, mand. Ja, er du fræk? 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 Nå! Jeg har ikke en tis eller noget for noget. Det er da ærgerligt for dig. Af for det. Hvad er det nok? Det kommer ikke nogen steder. Eller lad mig lige knippe eller noget. Du kan sige BB. Jeg kan hente noget med at tage. Ja, god idé. Kom ud af det her. Kan du sige BB? Ja, jeg kan sige BB. Hvorfor tror du, jeg har bundet din knæ med? Nej, lad være med det der, det gider jeg ikke. Fuck, nu er jeg smadret dig, jeg kommer op herfra. Så er du færdig. Du er så færdig. Ja, passer! Så kom vi. Ja, det her hedder en groft mobning. Det er mobning på arbejdspladsen, det her. Nå, hvor er det smukt. Hvad er det forkert? Jeg håber ikke med. Er der ikke noget mere is, vi kan komme ud på? Kan det kylde, eller så er det ikke mærke? Jeg tror, det er på tide, vi stikker af. Nej. Jeg kan ikke komme ned uden Du er ikke der på en stiv nu, mand. Nu er det ikke sjovt mere. Skal vi være søde ved ham? Værsgo. Jeg skal ikke i nærheden. Fuck, du har lige givet mig et våben, din idiot. Ja, det er en lille en. Det er ikke så stor en kniv igen. Læg ham ned! Nej, det var. Jeg lagde heller ikke der. Rejs op igen for helvede, mand. Lad nu være for helvede. Danny, rejs nu bare op. Den får altså ikke, fordi du skal skære i bukserne, så. Hvor vi gider os. Ja, mens han sidder der og skærer sig op, så kan jeg godt lige nå at give ham nogle flere tæv. Ja, jeg giver ham nogle flere tæv. Så tror jeg lige, vi rykker os lidt her. Fuck den anden dør. Begynd at låse den anden dør. Kom nu for helvede. Han skal lige ham. Nå, lille nævler, han går derovre.